Tak, formand. Tak til kommissæren. Dyr skal altid have det godt, uanset om det er hjemme i min stald eller det er under transport. Som landmand så er det en hjertesag for mig. Det er det også for borgerne i hele Europa. Og det har vi forhandlet i halvandet år i andet udvalget. I dag, der tager vi et stort skridt for dyrevelfærden, og det er jeg stolt af. Det har vi også brug for. Vi skal opdatere de forældede regler, som vi har fra 2005. Vi har i transportudvalget fremlagt en meget afbalanceret rapport, der sætter fokus på at forbedre dyrenes forhold under transport. For mig er det helt afgørende, at vi har en bedre implementering og en bedre kontrol med de transporter. Vi har desværre set under alle de høringer, vi har haft, at det halter langt bagefter i nogle lande. Vi skal have en klar ansvarsfordeling mellem landmændene, transportørerne og chaufførerne. Og så skal vi have en fokus på digitaliseringen. Vi skal bringe nutiden og fremtiden ind i transporterne. Med GPS-overvågning, temperaturmålinger, aircondition, CO2-målinger. Altså digitaliseringen i transporten, sådan at vi kan kontrollere bilerne og dyrene bedre. Danmark er et foregangsland, derfor er jeg glad for, at jeg fik muligheden for at invitere mine kolleger til Danmark for at se på transporterne. Derfor ærger det mig, at Venstrefløjen stiller et forslag om tidsbegrænsen på maks 8 timers transport. Det vidner om, at Venstrefløjen aldrig har været ude i virkeligheden på landbrug. Forslaget det vil aflive rigtig mange små landbrug rundt omkring i hele Europa og koste tusindvis af arbejdspladser. Det er ikke Paris, København eller Berlin, man mister arbejdspladser. Det er i landdistrikterne. Det vil føre til mange familiekonkurser. Vi ved, at vi godt kan transportere dyrene på en ordentlig og god måde. Det har vi mange eksempler på. Og derfor kræver vi, at det skal være en bedre indsats for de forhold, som dyrene bliver transporteret under nu. Det er helt afgørende, at alle landene implementerer de kommende regler. For mig der gælder det om, at det er det, der kommer til at ske i fremtiden. Det vil sikre, at alle dyr har det godt i hele Europa. Tak.